Noget af det, som gør mig rigtig glad i dag, det er, at, at munkefluen er kommet som en købeflue. Og jeg har den her i Holstebro butikken, Outdoor Eksperten Holstebro. Og så kan jeg så sender jeg et link til dig nedenunder det her indslag, hvor du kan se, at du kan købe den på lystfiskeren.dk også. Munkerfluen kender de fleste laksehavede fiskere, fordi den jo har vist sig at være en uhyre effektiv flue. Og de to første modeller, jeg har i butikken, det er, eller på nettet, det er gule og røde munkerfluer. Så for dig, som ikke binder fluer, så vil jeg sige, at her har du muligheden for at få en flue, som, som vi alle sammen ved er uhyre effektiv. Ellers så binder du selv fluer, så har jeg jo materialerne til den, og, og mulighederne er mange. Jeg skal også nok sende et link til dig til PH Guy i Viborg, hvor han også har materialerne. Men i første omgang, munkerfluen til køb, det er gode sager. Og god weekend herfra. Hej.